Det er Martin fra Alarm Android. Jeg sidder her foran mig med en Sony Ericsson Xperia Ray. Jeg har haft den til test i lidt over 3 uger, og det er faktisk en rigtig lille lækker sag, som der ligger foran mig her. Og det vil jeg selvfølgelig komme nærmere ind på. Det første jeg vil starte ud med, det er størrelsen og designet på telefonen. Som man nok kan fornemme, nu kan jeg lige tage en anden Sony Ericsson telefon her. Så er telefonen lille, den er ikke så stor. Men min mening omkring Ray her, det er helt klart positiv. Da jeg modtog den med posten og åbnede den op og fik den i mine hænder, jeg kan kun sige, at telefonen her, den undeligt nok tog mig med storm på rigtig mange områder. Jeg har altid været vant til at have smartphones med halvstore skærme. De ligger som regel fra 3,7 og op til 4,3 tommer. Og her den sidste års tid, der har de i hvert fald lagt over 4 tommer. Skærmen i den her, den er kun på 3,3 tommer, men jeg synes et eller andet sted, at skærmen er perfekt til det, som man et eller andet sted har behov for. Det er klart, at webbrowsing for eksempel, der vil man få en meget større udnyttelse af at have en større skærm til at bevæge sig rundt på. Men telefonen, som I kan se her, er rigtig lille, og den er også med et plastikkover. Men fordi jeg piller plastikkåret af, det er en af de ting, som jeg synes, Sony Ericsson virkelig har gjort godt her med Ray, det er, at for mig, selvom der er meget plastik på telefonen, så gør det ikke, at det falder i kvalitet i mine øjne. Den er så solid, der er ingen knirk, der er ingen mislyd overhovedet. Og det har jeg altså oplevet en gang imellem med f.eks. Arc S her, som jeg også har haft til test. Jeg ved ikke, om I kan høre det i lyden, men den har altså nogle mislyd, og det er ikke fordi, jeg trykker særlig hårdt. Den har altså lidt knirk knæ. Det kan man ikke komme udenom. Det oplever man slet ikke med Ray her. Det sidder bare rigtig godt på telefonen, det bagkår. Som en ny ting, som jeg også lige vil påvise, det er, at normalt, der plejer navigationsledet til sms, e-mails, opkald, også når man oplader, det plejer at sidde i siden af Sony Ericsson, for eksempel Arc S, lige her ved siden af USB-porten. Det har Sony Ericsson flyttet her på Ray. Det sidder nu her foran, hernede ved tasten. Man kan se, der kommer lidt lys i her. Og det samme, når det er, som man får en sms eller en e-mail, så er det her, lyset det kommer. Og det synes jeg faktisk er en forbedring. Det er jo også en smagssag, om man kan lide lednavigation, f.eks. til sms og e-mails. For mig er det bare blevet en vigtig detalje i dagligdagen, at man har mulighed for at sætte sin telefon på lydløs, og kan se, om man har en ubesvaret opkald eller sms eller e-mail, man skal svare tilbage på. Det synes jeg, det er lidt svært på de andre Sony Ericsson-telefoner, netop fordi det sidder her i siden, og når telefonen ligger sådan her, så er det nemmere at se hele vejen rundt, når ledlyset sidder her i ovenover knappen. Og som jeg jo sagde her for et par minutter siden i videoen, det er, at Ray har virkelig taget mig med storm. Alle de ting, jeg sådan ligesom har udsat den for, det har den klaret super godt. Og vi kan da lige hoppe ind i browseren. Og jeg kan da lige fortælle her, at det er en en 1 GHz CPU, der sidder i den. Nu synes jeg slet ingenting, den vil. Nu
kunne han ikke engang stave til Android længere. Nå. Men i hvert fald så... Jeg kan lige prøve sådan der. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har fået sat den over på det tastatur her. Det er jeg ikke lige helt vant til. Sådan der. Selve browseren kan man jo godt mærke, at det ikke er en hverken dual core eller noget helt vildt hæftigt. Men alligevel synes jeg stadigvæk, at Ray imponerer på rigtig mange områder. Selvom skærmen er så lille, så synes jeg faktisk, at det er super nemt at orientere sig rundt på websider, man besøger. Og overraskende nok, så synes jeg også, at indlæsning af sider, og også det, man navigerer sig rundt på sider, det klarer den altså rigtig godt i forhold til nogle af de andre Sony Ericsson-telefoner. Så her synes jeg helt klart, at selvom man går efter en lille telefon, der synes jeg virkelig, at man får rigtig meget for pengene her ved Ray. Især når man tænker på, at den koster omregnet et sted mellem 22 og 400, eller 2400 kroner uden abonnement. Det synes jeg helt klart, det er acceptabelt. Nu kan vi lige prøve at starte Viaplay op her. Også mere for, at I kan få en fornemmelse om, hvordan det egentlig kører, når den for eksempel streamer sådan noget som både billede og video, som det så hedder video og lyd. Som I kan se, så kører det rigtig godt, og kvaliteten er også super, super god. Det er den samme kvalitet, som jeg har oplevet på de andre Android-telefoner, hvor jeg har afspillet Viaplay fra. Og så her får man altså også mulighed for at have en telefon, som kan streame. Jamen, den kan faktisk alt det, som man et eller andet sted ønsker, og det er det samme med spil. Nu skal han selvfølgelig lige load. Skærmen er lille, ja, og når man zoomer helt ud, så kan det godt være svært at se det hele. Men som jeg også kan se, alt det kører flydende. Så er det så bare manden bag telefonen, der skal sigte rigtigt her. Alt det kører simpelthen bare flydende. Og det er faktisk det, jeg mener med, at telefonen har overrasket mig på rigtig mange områder. Alle de ting, jeg sådan ligesom har testet og prøvet og tænkt, ah, det der, det må den ikke kunne. Det må have Sony Ericsson have sparet på. Men det her må bide i mig igen, fordi jeg synes, alle de ting, jeg ligesom har udsat telefonen for, det har den simpelthen bare gjort 100%. Og igen, det er klart, at det ikke er en dual core CPU, det sidder i, men det er stadigvæk en 1 GHz, som i mine øjne virkelig klarer det rigtig, rigtig godt.
kamera, den skiller sig en lille smule ud fra sin tidligere, eller fra de tidligere Sony Ericsson-telefoner. For eksempel Arc og Arc S, de har en rigtig kameraknap heroppe i toppen. Jeg kan da lige hurtigt prøve at vise den. Den sidder her. Til at tage billede eller video. Her må jeg nok sige, der stod jeg faktisk i hvert fald et par minutter og undrede mig over, hvordan pokker det var egentlig, man lige fik taget et billede og sat en video i gang. Og ja, jeg kunne jo egentlig have tænkt mig til, at det bare tryk på skærmen, og så er den i kassen. Men så langt tænkte jeg ikke lige, da jeg stod med telefonen i starten. Og det er selvfølgelig, hvis man er vant til, at man har en knap og kan trykke på, så skal man da lige vende sig til, at det er skærmen, man nu skal bruge til at stoppe og sætte i gang og alle de ting. Men kameraet i Ray, den har man jo nok også set i de reklamer, der kører i TV'et lige nu.